Står du optager nu? Du har spørgsmål. Ja. Hvad er din holdning til dildoer, og synes du, at man skulle bruge dem i stedet for at have peniser? Jeg synes, at dildoer, det kommer fra helvede. Det gør jo bare, at pigerne ikke er nogle spiregællinger, der bare vil have den i hovedet og røven. Det vil sige, at du synes ikke, at folk skal bruge dildoer? Nej, det synes jeg er en sædegrød ikke. Nu tror jeg, hvis du er ude, hvor du ikke kan bunde det. Hvad er det, vi snakker om lige nu? Vi snakker om dildoer. Okay, godt så. Hvorfor snakker du så om havet? Ja, det er fordi, at jeg elsker havet og østers. Kan du godt lide østers? Jeg elsker østers. Det er en dejlig ting. Er det noget, der smager godt? Østers? Ja. Altså, jeg synes, jeg kan bedre lide at slå græsset. Ja, hvad kan du lide? At slå græsset. Slå græsset? Ja. Hvorfor det? Det kan jeg godt lide. Det er befriende. Du må grundigt svar. Det er fordi, jeg er stiv. Er du stiv? Jeg er altid stiv. Hvor meget har du drukket? Det kan jeg ikke huske. Det er ikke så særligt. Har du drukket i dag? Jeg startede med at drikke, da jeg var spæd. Jeg har ikke stoppet siden. Er du ikke stoppet eller noget? Nej. Det er bare kørt på. Ja. Hvad siger dine forældre til sådan noget? Det vil sige. Hvad for nogle forældre? Ja, det er dem, der har født dig. Nå. Det ved jeg ikke. Hvor fanden er de henne? Ja, det burde du da vide. Ja. Hvor bor du hen? Det... Men jeg kan godt lide de østers der. Det må jeg ikke få nogen. Nu? Ja. Jo, hvis du gerne vil have nogen. Så giv mig nogen. Hvad vil du have? Østers. Østers? Ja, østers. Hvorfor vil du have østers? Fordi de smager godt. Kan du godt lide østers? Ja.